Jeg hedder Julie. Jeg går på Sydskolen afdeling Assens, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Og de er ikke giftige. Man bruger enebær i... Jeg burde tage den der øl, men det gik fandme dårligt. Og så skal vi hjem. Ja. Hvor lang tid tog du, at cykle ud? Ej, nu kom jeg til at lave hul i mit øje.